Jeg har ikke udstyret. Det er vist bare en dårlig undskyldning. Du har en krop. Jeg gætter også på, at du har et gulv. Så det er bare at komme i gang. Armbøjninger, maverulninger, englehop, planken. Der er masser at lave. Og har du brug for udstyr, så prøv at kigge i skuret. Det er bare at komme i gang. Jeg holder øje med dig.